Oh my goodness! Oh my goodness! Der er ild! Ah! Velkommen til Firefighter Simulator. Eller Simulator. Jeg tror, man skal forføre en brandmand. Eller også skal man spille som en brandmand. Jeg tror måske, det er Firefighter Simulator. Hold kæft, der er gang i den. Holy smokes. Okay, ja. Ej, nej. Det er en kæmpe brand. Der går ild i en popcornmaskine. Det er guldtuben. Politiet er her. Ja. Oh my god. Alright. Oh my god. Der er en trampolin, den kan vi lege i bagefter. Politiet er fuldstændig... De har godt nok haft god tid til at... Politiet, de har godt nok haft god tid til at opsætte det ene og det andet. Here we go. Hvad fanden skal de bruge mig til? Der er sgu da allerede... Jeg ved ikke, hvor mange mennesker her. Åh, det ser sygt dope ud, det her. Ladies and gentlemen, velkommen til Firefighter Simulator. Womenizer. Women hater. Vi er her. Jeg håber, I vil like videoen. As always. Vi kan lave en serie ud af det her, hvis det er noget ved. Altså, at introen er meget cool, men jeg ved ikke. Det er mig, det her. This is me. I am a firefighter. Der er nogen, der er strapped to the bedroom. Det er Phoebe. Hun sidder fast herinde. Oh shit, that's not good. Jeg tror lige lidt ned her, for der er godt nok gang i den. Der er nogen, der sidder fast til soveværelset. Det må næsten være Phoebe. Der er noget, jeg kan trykke på her. Kan I se noget? Jeg tænder lige lyset, drenge. Så kan vi nemmere se, hvor ilden er. Okay, det venter vi lidt med. Det er skide godt arbejde, det der. Skal jeg lige gå ind? Jeg går ind foran strålen. Men lad være med at skyde på mine diller. Okay. Ej, det ser godt ud. Hvad så? Grab the Halligan. Hvad fanden er en... Er en Halligan? Halligan. Okay. Nå, jeg smadrer døren. Hold da kæft, mand. Holy. Hello, miss. I am here. Det er sgu da ikke en dame. Det er i hvert fald en dame i en mands krop, så. Nå. Kan du gå? Har du brækket dit ben? Wow. Okay, så han er unconscious, står der, men han kan alligevel godt tale til mig. What? Hvad? Så han var bevidstløs, men kunne godt tale? Hvad? Okay. Okay, det giver ikke mening, men vi må lige håndtere det. Lad os prøve at gå videre. Vi slukker lige lyset efter os, fordi elregningen er vanvittig. Okay. Og så var der røg over det hele. Okay. Helt sikkert. Hvis du stopper med at fortælle historier nu, så kan vi lige få dig ud i sikkerhed. Hvis du lige lukker røven, lige kortvarigt, så kan jeg lige få dig ud i sikkerhed. Vi har en sygeplejerske her. En mandlig sygeplejerske, men det er 2022, ikke også? Så han skal helt sikkert nok tage sig rigtig godt af dig. Sådan der, mand. Du er lidt stiv i det. Okay. Jamen, så er det styr på det. Nu skal vi have bekæmpet den her trælse ildebrand. Grab. Okay. Hvad gør jeg så? Skal jeg bare sprøjte det hele til? Jamen, der er ikke også. Han får bare med den store hand. Okay, vi skal have slukket det her. Let's go. Let's go. Lad os få plasket det her lort til, mand. Kæft, det er en ordentlig brand. Skal jeg ramme de der symboler, eller hvad? Eller hvad? Er det sådan der, hvor det er værst? Okay, det er sgu da sådan lidt first person shooter, det her. Der er noget præcision og noget lort. Jeg gør virkelig, hvad jeg kan her. Oh my goodness. Den er helt gal. Hold nu ferie, mand. Der er eddermame meget ild. Hey, det lykkes. Det hjælper. Det hjælper på det. Vi får sgu da bekæmpet det tilbage nu. Prøv lige at se, vi kommer ind i garagen nu. Det er ret nice. Jeg ved, om der er en bedre måde at gøre det på. Skal jeg sådan bevæge den i et specielt mønster, eller... Det er lidt ligesom at tisse bare med en ordentlig slange, kan man sige. Men jeg tror altså, det lykkes lidt, det her. Vi sprøjter bare det hele godt og grundigt til. Jeg tror måske, jeg skal noget med de der ikoner der, uden at være helt sikker. Alright. Prøv at fortsætte, hvis det slet ikke er garagen, jeg skal slukke. Det ved jeg faktisk ikke, om det er. Lad os lige tage vinduerne lidt her. You go away. Det minder lidt om Gandalf i Ringenes Herre, da han snakker til den der Balrog, der you shall not pass. Prøv lige se, jeg slukker det. Ej, hvor er det lækkert. Så slukker vi det lige heroppe. Nej, der står godt nok, at jeg skal fight fire in the garage. Okay, så det er 100% herinde, vi skal til det. Der æder mig også meget ild herinde. Er du sindssyg, mand? Hold nu kæft, mand. Der er meget herinde. Hold nu kæft, mand. Og det lykkes. Nu har vi slukket det herover. Det kan være, at vi sådan skal tage det fra en side af, og så arbejde os fremad. Hold da kæft, mand. Der er meget. Oh my god. Gå væk fra mig. Det kommer tættere på nu. Okay, jeg har lavet en kæmpe fejltagelse. Jeg skal ikke sådan spray and pray og bare sådan vifte sigtekornet overalt. Jeg skal bare holde det et sted. Må se, hvis jeg bare holder det et sted. Hvis jeg holder det lige her. Så bare holder det. Så slukker man. 10 gange nemmere. Okay, men det kunne de jo godt lige have fortalt en. At det var sådan, man gjorde det. Man skal bare blive ved med at holde den samme sted. Så kæmper man ilden ned det her ene sted. Så mangler vi kun juletræet. Åh, der er lige lidt flammer heroppe. And here we go. Garagen, den er nu sikret. We did it. Vaskeægte. Professionel. Brandmand. Der var ikke nogen, der døde. Tror jeg. Altså, det ved jeg ikke. Men det siger jeg bare til offentligheden. For ikke at sprede panik. Men det kan sagtens være. Det kan være, der var mange, der døde en skrækkelig, langsom, smertefuld død, mand. Men det bliver man nødt til at sige, for ikke at sprede panik. Ikke? Så kan vi altid have en snak bagefter. Congratulations, du har klaret din første mission. Det her det er det interaktive city map, hvor du kan vælge din næste mission. Alright. Next mission it is. Så for søren. Let's go! Vi er blevet kaldt ud til endnu en værre omgang. Der er flammerhav. Wow, wow, wow. Sorry. Okay. Der går lidt GTA i den. Det beklager jeg. Okay, så vi skal følge mappet her. Må man ikke ramme nogen af traffic accidents? Er det mig, der er kommet til at køre ind i nogen, eller hvad? Det skulle godt være, det er. Jeg ved, om det giver minuspoint. Jeg tror faktisk, jeg kommer til at køre ind i min... Wow, min body. Det beklager jeg virkelig dernede. Det var ikke med vilje. I skal flytte jer, når I hører sirenerne. Og jeg skal gøre det på tid, eller hvad? Så jo hurtigere jeg gør det, jo bedre, eller hvad? Sådan der, mand. Så er der lys på drengen. Vi har hornet her. Ja, tak, mand. Alright. Hey, hvad fanden kan jeg styre lyskrydsene? Jeg kan left turn signal. Nå, det er min blinklys, jeg kan styre. Okay, my bad. Så skal vi... vi skal drifte her. Vi skal til højre. Vi skal drifte den af her. Wow. Ja, jeg kommer lige forbi, ladies and gentlemen. Hold da op, der er meget trafik her, mand. Flyt jer, mand. West Tunnel. Hvor fanden er min buddy? Han kører da pisse langsomt. Jeg kommer da 100% til at være først fremme på stedet. Han er kun lige kommet igennem krydset. Alright, let's go. 80 km i timen her. Vi er i fuld gang med at respond to the emergency. Flyt jer. Alright. Åh nej, ilden. Ilden er begyndt at sprede sig. Det er noget rigtig pis. Ilden er begyndt at sprede sig. Og nu bliver den endnu sværere at slukke. Og vi skal lige have de her pøbelfolk til at fatte noget. Det her det er ikke en øvelse. This is not a drill. Det her det er virkelighed. Det er ikke en brandøvelse. Det er the real deal, ladies and gentlemen. Okay. Vi er snart fremme. Vi har lige omkring 2 kilometer hen til... gerningsstedet, om man vil. Jeg ved ikke, om der er sket en forbrydelse, men der er i hvert fald noget ild. Det kan jo godt være, at det er en ildebrand, der startede. Flyt jer, mofos. Jeg ved, om det trækker sygt meget ned i min XP, at jeg var involveret i en trafikulykke på vej herhen. Fordi jeg ramte min egen vens, eller min egen kollegas brandbil. Det er lidt dumt, det vil jeg gerne indrømme. Det var ikke det smarteste. Wow. Sorry. Og jeg kan se røgen. Oh my god. Naboerne tror, at han stadigvæk er inde i huset. Nej, det er godt, det er godt. Okay, vi kan se røgen, Wow, det var tæt på at gå galt det der. Okay, vi kan se røgen, Let's go. Sniger mig lige ind imellem jer. Giver dem lige hornet, bare så de fatter det alvor. Det er godt nok en tyk, mørk røg, der er der. Enten så er Snoop fyret op i den grumme blunt, eller så har vi nogle alvorlige problemer. Det kan også være røgsignaler. Jeg taler til de drenge, som jeg ved, jeg har bag mig. Tobias var hjemme i gamle dage. Ja. Her. Copy that. Parking in front. All right. Hov. Traffic accident. Jeg kom til at køre ind i hans hegn. Det beklager dig, der er ved at dø derinde. Er det her, jeg skal holde, eller hvad? Her. Okay. Hov. Det var ikke så... Hvordan? Exit E. Åh nej. Vi skal have strømmen slået fra. Der er simpelthen nogle elektriske ladninger, der slår knister. Så derfor så bliver ilden ved med at sprede sig. Vi skal have slået strømmen fra. Okay. Hvor fanden er elboksen henne? Så vi skal... Så vi skal der bagindgang, eller hvad? Okay, search and rescue. Vi skal ind ad bagindgang, eller hvad? Var det det, vi er ude i? Lad os se, om vi kan få personen ude som det første. Lad os se her. Shit, jeg har glemt redskaberne til at komme ind ad døren. No! Okay, det er godt. Okay, det er godt. Jeg har glemt redskaberne. Jeg glemte redskaberne til at komme ind ad døren. Det er en lille smule dumt. Jeg kan smadre vinduerne for at lukke røgen ud. Og det er faktisk godkendt, men det har jeg heller ikke redskaberne til. Hvor fanden er mine redskaber, drengen? Hvor... Okay, måske jeg skulle have completed training first. Det kunne egentlig godt være. Lad os se her. Hvad har vi herinde? Hold da kæft, mand. Det var noget af en sav. Jeg tror, jeg starter med noget lidt mindre her. En økse, det er fint. En økse er fint, en økse er fint. Gå, gå, gå. Lad os få noget af røgen ud. Ud med røgen. Sådan der. Alright. Jeg ved ikke helt, hvad det skulle hjælpe, men... Okay, lad os se, lad os se. Der skulle gerne være en herinde. Åh, der kommer sygt meget røg ud her. Kom så, kom så, kom. Ram nu den dør, mand. Tak skal du have. Sidste gang. Okay. Wow. Der ligger sgu en der. Let's go. Ud med survivoren. Hvad er det her for noget? Use the AI shortcut. Ja, okay, men det er vi i gang med. Kom så, go. Ud med ham. Vi skal ham hen på en borger. Okay, eller det er vist godt nok en kogekone. Det er vist hundekøn. Så hun er kommet ud af soveværelset nu. Desværre, jeg er ikke meget for at tage kvinder ud af soveværelset, men sådan bliver det lige i dag. KKK. Det var ikke så pænt sagt. Men, let's go. Hen på... Har vi ikke en borger? Er den helt derhenne? Jeg får sgu da ømme ben, inden vi når derhenne. Jeg kan ikke sprinte, når jeg har en i bryggen. Wow, der var en rude, der sprang. Vi skal stadigvæk have slukket branden. Men nu har vi sørget for, at der forhåbentlig ikke er nogen såret. Kæft, der er langt hen. Kunne du ikke have parkeret lidt tættere på, mand? Sådan der. Sådan. Så skal vi have slukket elektriciteten herinde. Hvor der er en fan. Okay, lad os prøve bare lige at tage hoveddøren her. Fuck din hoveddør, mand. Væk med den. Hvad er det for en... Nå, der er allerede brandfolk herinde. Got it. Hvor er elektriciteten henne? Her. Vi slår strømmen fra, sådan. Så skulle ilden helst ikke sprede sig mere. I hvert fald kun organisk. Der skulle ikke være strøm, der starter nye brande. Okay, vi skal have slukket stuen. Vi bytter lige, fordi jeg er professionel. Du fatter ikke rigtig noget. Okay. Let's go. Nemlig. Se der, det er professional. Kan I se det? Professional. That's right. I'm a pro. Professional. Lækkert. Bliv ved, Johnny. Du gør det. Nemlig, hvor er det lækkert. Wow, flammerne, de stikker der helt ud i hovedet af mig. Jeg gør virkelig, hvad jeg kan her, for at prøve at få det ned. Det er ikke nogen nem opgave, det er det godt nok ikke. I tv'et her, kan jeg vide, om det er det, der kunne have startet det? Wow. Vi kæmper. Prøv at se her. Stuen er næsten slukket nu. Der er lige en lampe over hjørnet her, som viser sig at være lidt stedig. Men vi har rimelig godt styr på det, vil jeg faktisk sige her. Okay. Lad os få de andre med ind og hjælpe her. Hjælp med at slukke stuen. Vi skal nok hjælpe herinde, boys. Jeg tror, AI'en kommer ind og prøver... Wow. Jeg tror... Ej, nej, det lyder helt sindssygt. Ah, så jeg skal holde musen inden og så sige et. Ah. Okay, dope. Så jeg siger til alle tre nu fra min enhed, at de alle sammen skal komme herind og hjælpe. Prøv at se her. They are moving out. De kommer nu og hjælper. Hvilket er fantastisk, for det er som om jeg kan næsten kun holde den her... Den er virkelig koncentreret, den her ild derinde i stuen. Jeg kan næsten bare holde den stand, men det er fandme svært at få kæmpet den ned. Men nu får vi heldigvis nogle boys, de er i gang med at få slanger derude nu. Det er fandme i orden, det der, drengen. Sat med godkendt, det der, mand. Sat med... Okay, de går simpelthen bare ind i... Er det... Hallo? Er det godt, I går simpelthen ind i ilden? Jeg vil have, at I skulle bekæmpe... I skulle ikke bare gå ind og dø. Hold da ferie. De går simpelthen bare ind i ilden, som var de Daenerys Targaryen. Hold da ferie. Okay. By fire, you shall be born and die. Got it. De stiller sig bare ind midt i lortet. Men det virker. Det ser sgu ud til at virke. Det er godkendt. Let's go. Jeg kan også høre, hvordan ilden begynder at larme mindre og mindre nu. Den begynder at larme mindre og mindre nu. Og det er der jo en specifik årsag til. Og det er, at vi er ved at få kæmpet lortet ned. Nej, det har spredt sig ind til stuen igen her nu. Damn. Okay, sådan der. Prøv lige at se. Vi slukker den sgu nu. Hvor er det lækkert. Død lækkert, ikke? Sådan der. Sidste spot, drenge. Nej, hvor er det lækkert. High fives til alle. Kæft, hvor er I sexet, mand. Er I også stripper i fritiden? Fordi man kan bare bruge, altså det der brandsuit der, det kan man bruge. Tag med til en polterappen for eksempel, så kan man bare smide det, og så er man lige pludselig deltidsstripper. Det er fandme lækkert. Gotta get that money, gotta get that grind. Endnu en dag, endnu en succesfuld mission. Hvor fanden er patienten på den der borger? Er patienten stukket af? Der er ikke nogen patient på borgen længere i hvert fald. Alright. Driving time, medium. Mission time, medium. Fedt, det er jeg tilfreds med. Jeg synes det er jeg virkelig tilfreds med. Det er jeg super meget tilfreds med. Water used. Alright. Boom. Another successful mission. Det er faktisk grineren det her. Jeg synes faktisk det er super grineren. Så jeg får levels, og så jo flere levels jeg får, så kommer der flere missioner, og der kommer flere redskaber, jeg kan bruge og sådan noget. Hvad er det her? Og det er training facilityen. Og så er der hernede, batten down the hatches. Hvad fanden er det for noget? Der skal vi i højden og bruge stiger. Det er faktisk lækkert nok, lad os prøve det. Jeg tog lige lidt træning, og der var stiger en sådan rimelig vigtig del af det, fordi at hvis der for eksempel er brand op på første sal, eller hvis hele underetagen ikke er til at komme til, eller et eller andet, så kan der være behov for, at man tager stigerne og så klatrer. Okay, den her gang skal vi ikke lave trafikuheld. Men jeg synes egentlig... Det kan være, det var min parkering sidste gang, der var langsom, for jeg synes egentlig ikke rigtigt, jeg kunne have kommet derhen hurtigere. Jeg gav den virkelig gas. Men det kunne være, det var min parkering, der var lidt langsom. Siden jeg ikke fik fast. Jeg gad virkelig godt, du flyttede dig. Vi skal ikke have trafikuheld! Din fede spasser, mand. Lad nu mig komme foran, jeg er hurtigst. Jeg hader søst min kollega. Nå, lad os tage nogle sirener og noget på her. Sådan der, og nogle lygter og noget her. Emergency lights. Wow! What the fuck? 2 sekunder. Jeg skal nok lige flytte mig. Giv mig lige en... Jeg laver lige en 27-punkts vending. Vi prøver lige igen. Jeg kunne godt tænke mig at få en god tid. Masser af point. Men min buddy der, min kollega, han skal altså lige flytte sin fede røv, mand. Det er lidt irriterende, at han kører sådan i vejen. Jeg gad godt, at vi lige kunne få en eller anden path, hvor vi lige kunne overhale ham. Fordi jeg kører lidt hurtigere, end han gør. Så skulle jeg kunne snige mig ind her. Ej, hvor lækkert. Det var fedt, det der, mand. Jeg skal dreje til højre hernede i krydset. Alright. Woo. Ingen uheld. Vi er langt foran vores kollega. Det er faktisk et smukt miljø, sådan. Det er lidt GTA over det. En fed verden. Wow. Ja. Og her har vi problemet. Det er lige nøjagtigt en ild, der er ved at sprede sig til første og anden salen nu. Den er gået fra stueetage op til første og anden salen, så vi skal helt sikkert have gang i stier nu. Move. Så ingen uheld. Jeg går efter at få en fast arrival time den her gang. Jeg tror bare... Jeg skal bare parkere lidt hurtigere, end jeg gjorde sidste gang, så tror jeg, vi får fast. Vi kan nok også godt få en fast tid, hvis bare vi ikke sådan snøvler rundt med at finde vores redskaber. Før der skulle vi først finde vores øks og sådan noget. Og jeg kan se røgen, jeg kan se røgen. Men mappet vil have mig til højre her. Det kan I godt nok ikke se på under mit webcam, men det vil have mig til højre her. Okay. Let's go. Man kan se røgen derude i horisonten. Ej, den skal bruge lang tid på at komme op i gear igen her. Der er faktisk kun lige 2 kilometer derhen, vi er ret tæt på. Og så skal vi nok dreje her et eller andet sted. Eller skal vi bare prøve at køre lige ude? Hvad er den hurtigste vej? Vi skal i hvert fald lidt vest på her, eller venstre på. Okay, lad os prøve... Wow. Move. Så heroppe, der drejer vi til venstre. Okay. Noget af et fancy område, vi kommer ud i. Det ser dyrt ud. Åh, der er en løvestatue. Okay. Wow, okay. Så de er ikke klar over, hvor familiemedlemmerne i huset er. Der er ikke nogen, der ved, hvor familiemedlemmerne er. Så det kan være, de stadigvæk er inde i huset. Det kan være, de er besvimet af røgen. Det kan være, de er fanget. Så det er selvfølgelig det første, vi skal tage højde for. Det er sårede, udsatte. Og så skal vi bagefter have styr på ilden og huset. Det er først mennesker og genstanden bagefter. Selvom nogen seksuelt identificerer sig som genstanden, så har vi selvfølgelig lidt problem. Okay, så ingen accidents indtil videre. Jeg føler, jeg har virkelig meget fart på. Jeg har ingen idé om, hvor min kollega er. Han er langt bagud. Og nu er vi her altså. Det er lige her efter de her store bygninger. Alright. Sådan der. Lækkert. Here we go. Hvor skal jeg parkere? Skal jeg bremse den her kæmpe slæde ned os? Hvor skal jeg parkere? Vi skal... Her. Hvordan er man kommer ud? Det er en god tid, det der. Det er en god tid. 360 check. Okay, de går rundt om bygningerne og tjekker. De har allerede sat stier op til mig. Det er mig, der er bagsen, jo. Der er en overlevende. Okay, der er en overlevende. Okay. Okay, hvor fanden er ildebranden henne? Jeg med det samme vælger lige at åbne her. Vi tager lige en øks med op. Okay. Victim trapped in the kitchen. Og du sagde, der var nogle brænde stablet op herovre bagved, som kunne gøre hvad? Her. Okay. Ja, let's go. Hello. Alt er okay. Du skal følge efter mig. Kan du hoppe med ud igennem vinduer? Det kan du. Perfect. Go. Skal jeg så have vigtet med helt herude? Eller hvad? Skal jeg have ham helt derovre, eller hvad? Turn off electricity. Objective completed. Hello? Okay. Der er også et victim i soveværelset og et i badeværelset. Okay. Lad os lige prøve at komme op her. Der er en overlevende her. Let's go. Ud. Go. Nej, jeg kan jeg ikke kravle ud? Jo, det kan jeg godt. Nej. Vi skal ned ad stenen. Jeg skal ikke smide dig ned på jorden. Eller det kunne selvfølgelig også godt fungere, men det tror jeg ikke helt er så sundt for dig, hvis jeg bare kaster dig ned for taget. Okay, got it. Drengen, kan I ikke hjælpe ham derinde? Jamen, bare ind og hjælp. Bare ind og hjælp. Gør jeg selv, altså... Badeværelse. Hvor var badeværelse henne? Jeg låser lige den her. Hvor? Er det badeværelse, det der? Det er det badeværelse. Nede. Hvordan fanden kommer jeg derop? Jeg kan ikke komme derop. Go. Vi skal have nogen på her. Vi skal have nogen til at slukke den brand her. Jesus Christ, man. Hvordan fanden? Okay, jeg går igennem huset. Screw it, jeg går igennem huset for at prøve. Jeg går lidt i panik her. Jeg skal have nogen til at slukke den brand der. Jeg prøver at se, om jeg kan gå igennem huset. Kan jeg det? Hvis jeg kan gå igennem huset. Her. Ud igen, ud. Ja, det går godt. Det tror jeg. Ned med ham her. Alright, go. Altså, er der en af jer, der kunne tænke jer at hjælpe med ham her, eller hvad? Nå, så fik jeg crowbaren i stedet for. Jeg gad nu ellers godt, at han tog det her victim, så jeg kunne lave et eller andet. Place victim. Ja. Okay, så skal vi have ildbranden slukket. Okay. De er i fuld gang her, det er godt at se. Vi skal have slukket det herinde. Hvordan fanden får jeg dem til det? Wow. Okay, så de har alle sammen fået besked på, at de skal bruge slangen og slukke det her lort. Så de skulle gerne bare alle sammen komme med slanger nu og hjælpe. Nemlig. Alle sammen skulle gerne bare spule det her til nu. Er der nogen, der ikke laver noget? Der er en. Alle tre ind her nu. Alle på den her indgang her. For satan, der er meget ild. Alle på indgangen. Wow. Jeg vil sige alle mænd med en kæmpe brandslange imellem benene, hænderne, og så sluk det her pis her. Og det skal gå, og det skal være ASAP. Lækkert. Hvor er det godt det der, drenge. Nu er vi her alle sammen, eller hvad? Sådan, mand. Nu er vi her alle sammen, så er det super effektivt. Prøv lige se her. Nu kører det bare. Og de andre, de angriber den fra den anden side, tror jeg. Jeg tror, jeg har en eller to mand, der angriber ilden fra den anden side, eller hvad? Det er mega epic. Vi kæmper os op ad trappen her. Og nu er vi altså oppe på første salen. Og det her, det er fandme... Det er effektivt, det er hurtigt. Det der. Nu er vi ved at være der. Jeg tror, det her det er noget af det sidste. Hvor er det godkendt? Vi spuler bare det her pis ned, mand. Der, hvor er det vigtigt. Slut med det. Var det det? Kæft, hvor er vi epic, mand. Godt arbejde, drenge. Nej, hvor er der mere, Hvor fanden er det henne? Er det nedenunder? Hvor fanden... hvor er der mere brand? Nej, er den startet nedenunder igen? Au. Okay, jeg mister sygt meget HP der. Der er brand ned. Det giver ingen mening for mig det her. Der er brand nedenunder. Hvad? Vi havde sgu slukket den nedenunder. Hvad sker der? Hvor er det? Hvad? Nej, hvad? Hvad er det, I laver? Så sluk det sgu da. Det her, det kommer til at være forskellen på en god tid og en semitid. Luk døren så. Ah, men så lol, man. Så er den her bag døren. Nej! Så var der sådan et lille hjørnestykke bag døren. Jeg tror vi får medium tid på branden nu, fordi at vi kunne have gjort det et halvt minut hurtigere. Altså fordi der var sådan et lille hjørne der, kæft hvor jeg nederen. Men vi var klart hurtigere. Altså allerede nu har vi noget mere erfaring, og vi var klart hurtigere den her gang. Klart hurtigere. Jeg tror jeg får fast i hvert fald med ankomst. Lad os prøve at se her. Driving fast. Mission time fast. Level up. That's what I like to see. Så vi får faktisk fast i begge to, så vi er hurtige. And I like it. I like it. Og vi skulle gerne have låst op for nogle flere ting nu. Vi har en mission der. Vi har en mission der. Og dem har vi klaret. Det er den her, der er ny. Wildfire. Der er simpelthen en ild i parken. Åh, sygt nok. Der er også noget hernede i downtown. Jeg tror, det er en nyhedsstation, der brænder. Sygt nok. Så vi har altså låst nye missioner op, og vi gør ganske fint fremskridt. Alright. Tusind tak, fordi I har set den her video. Sand fornøjelse og har haft jer med på rejsen. Vi ses i næste. Jeg håber, I vil like og følge kanalen.